Hey guys, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en ret anderledes video. Jeg sidder her i min stue, og jeg har lige lavet mig en kop te. Nu skal I lige se den her. Det er sådan en flot kop, jeg har fået af min bror. Så der er L på. Jeg har lige lavet en bærte med lidt honning i. Og i dag, når jeg filmer den her video, der er det mandag den 1. april 2024. Det er også i dag, den her video den skal op, så det er totalt on air, I får den her. Jeg havde ikke nogen vlog til i dag, og jeg tænkte lidt sådan, hvad skal jeg finde på? Og så tænkte jeg bare, at nogle gange er det altså også bare hyggeligt at sidde og jappe derudaf i en eller anden video. Så det her, det bliver faktisk bare sådan en sit-down snakkevideo. Og den her video, den har intet emne. Så det vil sige, at du kan bare sidde og kigge med og lytte med. Og ellers så kan du også sætte den her på, hvis du lige skal gøre rent, eller i bad, eller går på stærmaster i fitness, eller rydder op, eller lægger makeup. Så kan du altså bare sætte den her på i baggrunden og lytte med, og bare sådan lige have sådan lidt en hygge stund sammen med mig. Tænker, det er april nu. Det er faktisk helt vildt. Min kæreste fik lige lavet en aprilsnap på mig her i morges, hvor han sagde, at han ville lukke sit firma, og det var simpelthen for hårdt. Og jeg sprang i med begge ben. Han var faktisk også god til det. Han fik næsten tårer i øjnene. Nå, men det var jo så en aprilsnap, så jeg har allerede været offer til det. Nå, men den her video kommer nok ikke til at have nogen rød tråd. Jeg har skrevet lidt ned i noter med sådan random ting, jeg bare sådan vil snakke lidt om, fortælle jer lidt om, en storytime og sådan lidt forskelligt. Men det, jeg kan starte med, det er, lige nu er jeg blevet helt obsessed med at se en gammel dansk serie, som man kan se på DRTV. Det er nemlig sådan, at DR har været nede i deres arkiv og fundet nogle gamle arkivsager. Blandt andet en serie fra slut 90'erne, som hedder Taxa. Og jeg har ikke anet, at den her serie den har eksisteret. Men det var bare en dag, hvor jeg sad og hæklede og skulle have et eller andet på mit fjernsyn imens, og så fandt jeg den og satte den på. Og nu er jeg bare hooked. For det første, så elsker jeg danske serier og film. Jeg synes bare, det kan noget. Og så er det vildt nostalgisk, fordi at det handler om det her taxaselskab, og alle de danske skuespillere er bare vildt unge i den, så det er virkelig sjovt at se. Det er jo en dramaserie, så der sker alt muligt med dem her, som er ansat i taxaselskabet, i deres privatliv, men der sker også en masse med det her taxaselskab, der internt har noget i virksomheden osv. Men det er bare virkelig spændende, og det er virkelig godt filmet, og de der taxichauffører, der bare møder alle mulige mærkelige mennesker ind i deres taxaer. Og så den er virkelig spændende, og jeg kan næsten ikke lade være med at se den. Det er lidt svært for mig i hvert fald. Det er sådan en serie, hvor man glæder sig til, at den er færdig, fordi at den er så god. Og det er også bare sjovt at se, når de kører rundt i København, fordi det så bare, eller man kan jo godt genkende det, men det så bare anderledes ud dengang, og jeg er så fascineret af sådan noget med tid, altså sådan noget med, at tingene ændrer sig over tiden. Altså, jeg elsker at se sådan nogle gamle ting fra især København, hvor man kan se, okay, hvor meget bylivet og bybilledet sådan vitterligt, ikke bylivet. Yay, fest. Men bybilledet ændrede sig gennem årene. Det synes jeg er så interessant. Også i skolen, der var historie et af mine yndlingsfag, fordi at jeg synes, det var så fedt. Jeg fik også 10 i gymnasiet i historie, så det var jeg faktisk også ret stolt over. Apropos det, jeg har aldrig nogensinde fået et 12-tal i gymnasiet. Kun én gang, eller det vil jeg så sige. Jeg har kun fået et 12-tal i hele gymnasiet, og det var i mediefag. Så det vil nok sige, at jeg nok har valgt det rigtige. Jeg studerer jo ikke. Det eneste, jeg har, det er folkeskolen og så en gymnasial uddannelse. Jeg gik jo på Niels Brock Innovationsgymnasiet. Jeg startede i 2018. Og fik hue på i 2021. Jeg har også en vlog fra, når jeg får huen på. Det er bare vildt at tænke på, til sommer er det 3 år siden, at jeg fik huen på. Det vil sige et helt gymnasieliv, siden jeg fik huen på. Og jeg kan også bare huske, at jeg synes, at alle, der gik i gymnasiet, de var bare så store. Og nu er det bare sådan lang tid siden, jeg gik ud af gymnasiet. Jeg synes bare, det er sådan vildt at tænke på. Også at det er 6 år siden til august, at jeg startede i 1. G. Hvad? Altså, jeg forstår det slet ikke. Det er sjovt, at nogle gange, så kommer der sådan nogle piger op på min For You-page på TikTok, der danser, og man kan bare se, I går på NO eller JCP, fordi jeg kan bare genkende skolen. Hvis du går i gym lige nu, så virkelig nyd din tid og din studentertid, fordi du får den aldrig igen, og jeg har sgu lyst til at blive student igen. Jeg filmede seriøst en vlog på min studentervogn og kom til at slette alle klippene, fordi de lå på et SD-kort, jeg ikke vidste, det lå på. Det var sådan noget. Ellers havde der nok været en mega fuld og fed vlog fra min studentervogn. Apropos slette, det er så vildt at tænke på, jeg synes, der er slettet 300 af mine gamle YouTube-videoer. Jeg startede på YouTube i 2013, da jeg blot var 11 år gammel, og jeg lavede jo så mange videoer i det her
halve år af 2013, 2014, 2015, der kom jeg med i Splay, vandt Guldtuben 2015, helt vildt faktisk. 2016, der boomede det også, og 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, og nu er vi i 2024, what? Jeg har lavet det i 11 år til sommer, shit. Men alle de videoer fra 2013 til 2015-16, de er seriøst blevet slettet af mig selv, og jeg tror, det var fordi, at jeg i 7. klasse fik lidt sådan et perfektionist-flip. Sådan, hvor jeg tænkte måske, at ej, nu er jeg sådan i 7. nu er jeg lidt ældre. Og de videoer, jeg lavede engang, de er slet ikke den kvalitet, jeg har lært at lave videoer i nu. Så det var måske lidt pinligt at have dem op, eller sådan, de passede ikke helt til den aesthetic, jeg prøvede at ramme. Og jeg ville rigtig gerne have, at mine thumbnails, altså de der miniatyrbilleder, man trykker på, når man trykker ind på en YouTube-video, at de sådan matchede meget hinanden på min kanal. Så hvis jeg bare havde gjort dem private, de der videoer, så stod de stadig og forstyrrede mit øje. Så det var derfor, jeg slettede dem. Og det er så ærgerligt, for jeg har også slettet gamle videoer af mine små brødre. Og min veninde og jeg, vi snakker stadig om, at vi kan huske den video, der engang var oppe på min kanal, hvor jeg sidder sammen med Storm, og han har været 4 år på det her tidspunkt, for det var i 2016, jeg filmede den, og Storm er fra 2012. Storm er min lillebror, by the way. Og der sidder vi og laver sådan en Q&A, hvor Ludvig, min bror, han stiller os spørgsmål. Han svarer bare så nuttet på de der spørgsmål, og sådan noget med, at han bliver spurgt om, hvad hans yndlingsdyr er, og så sidder han helt seriøst og siger, en bænkebider. Og så et eller andet sådan ting, jeg aldrig havde hørt ham sige, lige pludselig siger han i videoen for første gang nogensinde. Det er fordi, jeg elsker dig, Olise. Og det var bare så sæt. Hvorfor har jeg slettet dem? Jeg fatter det ikke. Det er sådan noget, jeg kan blive så sur på mig selv over også, fordi de er bare permanent slettet, og jeg har virkelig prøvet at undersøge, om man kan få dem tilbage, om de ligger i en eller anden sky op i himlen eller whatever, men det kan man ikke. Altså, det er virkelig irriterende, så nu er de bare i mine erindringer. Der er også nogle gange... Ej! Oh my god. Kan I huske? Nogle gange er der nogen, der sender mig en DM, og jeg svarer på den, og så kan jeg se, at de før har skrevet til mig. Og så rigtig mange gange, så er det for eksempel, at de har skrevet til mig i 2014 eller sådan noget. Eller det er ikke rigtig mange gange, men det sker, at folk har skrevet til mig tilbage i 2014 også, og der er der altid et lille kvadratisk billede med. Kan I huske, da Instagram i 2014 lancerede direct messages? Altså, da DM kom til Instagram, det har jo ikke altid været der. Der skulle man for at sende en privat besked, man kunne også sende grupper, altså lave grupper, men der skulle man ligesom have et billede under, altså sådan billede? Jeg kan ikke. Man skulle sende et billede for så at sende en tekst. Det var sådan, man skulle sende et billede med for at kunne skrive til en person. Jeg kan tydeligt huske, hvordan Instagram fungerede dengang. Også at der først kom Instagram Stories til i november-december 2017. Ja, jeg har det sådan lidt med datoer og årstal. Jeg kan huske alt med datoer og årstal, jeg sværger. Men inden da, der havde der seriøst ikke været Instagram Stories. Det synes jeg er lidt vildt at tænke på, fordi nu er Instagram Stories bare alt på Instagram-listen. Og det der med at huske måneder og årstal og sådan noget, der. Når jeg tænker på året, så ser jeg det som en rund skive. Jeg tror, det var fordi i 0. klasse, der lærte jeg månederne, og der lærte vi det på sådan en rund cirkel, for det giver jo mening, at et år er rundt. Så jeg lærte det som, at vinteren var heroppe, og det er sådan, jeg kan se cirklen fra forskellige vinkler af-agtigt. Men december, januar, februar er oppe, og så kommer foråret, og så kommer sommeren månederne, og så kommer efterårsmånederne, og sådan kører det så i ring. Og den der ring, den ser jeg bare virkelig visuelt op i min hjerne, hver gang jeg tænker på noget. Så for eksempel, at jeg siger, at vi er 1. april nu, så ser jeg den her runde ring. Vi er ved april lige nu, så vi er sådan ligesom på et urskive, så er vi der. Og jeg har kun mødt en, som tænker på præcis samme måde, hvad det angår det her med måneder. Og så her forleden, så kom jeg til at tænke på film, og sådan, hvad der var min yndlingsfilm. Sådan, hvilke film har jeg set, hvor jeg virkelig er sådan, wow, den er sygt god. Og jeg er kommet frem til, at jeg elsker næsten alle film med Leonardo DiCaprio. Han må nok være min yndlingsskuespiller, fordi jeg synes bare, de film, han har været med i, altså, det er så fedt. En af mine yndlingsfilm er i hvert fald Titanic, det ved jeg. Det er bare sådan en legendarisk film, føler jeg. Men så en film, han også har været med i, det er The Revenant. Det er faktisk en film, som min mor og papfar viste mig. Og den er sindssyg. Den er så sindssygt filmet. Og det er bare en vild historie. Det er for sindssygt lang tid siden, dengang der var indianer og cowboyer-agtige i Amerika. Og så bliver ham her angrebet af en bjørn. Og sådan, ej, den er virkelig godt filmet, og sådan, den er sindssygt. Så hvis I mangler en film at se, så prøv at se den. Okay, og så har jeg skrevet noget i mine noter, som hedder om at tage i byen. Og det er fordi, jeg føler, at der er mange, der begynder at snakke om det her, både på YouTube, men også på TikTok. Og sådan, jeg har set rigtig mange komme med deres forskellige meninger og holdninger og synspunkter på det, og fair. Det handler helt klart også meget om, hvordan man er vokset op, og med hvilke mennesker omkring en, og værdier man er vokset op med. Men for det første, så er jeg overhovedet ikke vokset op med, at kvinder og piger generelt, de bliver dømt ud fra deres sådan, handlinger. Og i forhold til det her med at tage i byen, der
har jeg altid synes, det var lidt underligt, at der var den her diskussion, og sådan, at folk havde de der underlige synspunkter på, at piger, du tog i byen, de var billige, og det var bare for at score og få mandlig opmærksomhed. Jeg kan jo så tage udgangspunkt i mig selv. Jeg har aldrig nogensinde taget i byen for hverken at score, få mandlig opmærksomhed eller noget som helst. Jeg kan rigtig godt lide musik. Jeg elsker musik, man bliver glad af, og man kan danse til. Jeg elsker at danse. Og så er der bare ikke noget andet end en mega fed night out med dine bedste veninder, hvor I flækker af grin, og I bliver lidt snallerede alle sammen, og at I bare er unge, eller sådan, ja. Og man må selvfølgelig godt tage i byen for, at de, hvis man godt vil score, eller et eller andet. Men jeg har det også sådan, og nu er jeg seriøst bare ærlig. Hvis der er nogen, der tilbyder mig en drink, så siger jeg altid nej. Og nu tænker I sikkert, men det er jo fedt med en gratis drink. Og ja, det kan jeg godt se, men jeg ved også bare, at der altid er bagtanker bag ting. Jeg vil langt hellere betale min egen drink, og så vide, at der ikke er nogen, der har en bagtank, eller føler, at jeg så skylder dem noget. De bedste byture, det er faktisk dem, hvor der ikke er nogen, der snakker til mig. Jeg tror, der findes mange forskellige typer i byen. Drenge og piger. Jeg føler, der er nogen, der kun ser byen som sådan et scorested, hvor de skal have noget på den dumme, og hvor de ja, er ude med kikkerten. Og så er der også nogle andre, der bare ser det som et frirum af den travle hverdag, og man kommer ud og så svunger trammenet lidt, og bare har en griner en aften. Men dem, der dømmer alle for at være nogle illoyale og sådan unfaithful piger, bare fordi de tager i byen med deres veninder, sådan it's not true. Ej, jeg synes bare, det er lidt irriterende, især når det er piger, der fortæller det, fordi ja, vi ved også, der sidder nogle mærkelige drenge og snakker ned om kvinder og piger generelt. Men det der med, når det lige pludselig er piger, der siger om andre piger, at de bare er sådan lidt billige og sådan, jeg føler altid, det er lidt for at få dem selv op. Jeg elsker en god pre herhjemme med lilla lys med mine veninder. Så hvis du vil i byen med dine veninder, så er du altså ikke en hoe eller noget. Du skal bare tage i byen med dine veninder, hvis du synes, det er sjovt. Der vil altid være nogen, der har et kedeligere liv. Og en lidt mere konservativ tilgang at tænke tingene på. Der var en eller anden, der sagde et eller andet med, sådan, hvordan man som dreng vil lade sin kæreste gå i byen. Og jeg har det sådan der, Skjold, han for det første skulle han ikke bestemme, om jeg skulle tage i byen eller ej. For det andet, det gør han heller ikke. For det tredje, vi har jo vildt meget tillid til hinanden. Jeg kunne aldrig finde på at gøre noget, og han kunne heller aldrig finde på at gøre mig noget. Og det er jo også bare ved key. Så hvis du har sådan et forhold, hvor at du bliver mega kontrolleret, eller du føler, at du skal kontrollere den anden person helt vildt meget for at kunne være i det, så skal man måske tænke lidt ind af at være sådan, er det så det her forhold, jeg skal være i? Fordi hvis vi ikke kan stole på hinanden i sådan nogle scenarier, også noget, jeg har tænkt over, og nu snakker jeg måske lidt generaliserende. Der er nogle drenge, der er kærester med nogle piger, som virkelig ikke vil have, at pigen tager i byen, men at de selv tager i byen rigtig ofte. Og den her kæreste, der selv tager rigtig meget i byen, vil ikke have, at hans kæreste tager i byen. Og jeg tror bare, det vitterligt er fordi, at han selv er lidt af en gris, når han er i byen. Så han tænker, at pigen vil have samme adfærd og samme tanker, når hun selv går i byen. Det kan være, at han er lidt glad for at snakke med nogle piger, og ikke lige nævne, at han har en kæreste, eller han lige tænker mums om en eller anden pige, der går forbi ham, og så tænker han også automatisk, at hvis hans kæreste skulle i byen, så går hun da også og snakker med drengen bag hans ryg, eller tænker mums om en dreng, der går forbi ham, eller whatever. Jeg tror vitterligt, det er sådan, det hænger sammen. Nå, men nok byens snak. Jeg vil bare runde af her og sige, haters gonna hate. Ikke føler, at de der sidder og siger sådan noget med, at du er bare lad være med at lade det gå derpå. Ha' det hyggeligt, og ærligt, vi er fucking unge. Vi kommer aldrig nogensinde til at se så godt ud, som vi gør lige nu. Det er nu, man skal leve sine unge dage. Trust me, jeg tror virkelig, at man vil fortryde, at man ikke lever sine unge dage, hvis man bliver gammel og bare har levet sådan, hvor man er sådan, jeg vil ikke tage ud, for der er nogen, der dømmer mig for det. Og med det sagt, alt med måde. Jeg ved godt, der er nogen, der går ud og laver crazy ting og sager, eller, og det behøver man jo ikke. Altså, jeg vitterligt tager bare i byen med mine veninder, hygger mig, har en hyggelig aften, danser, hører godt musik. And that's it. Mere er der ikke i det. Det vil jeg selvfølgelig aldrig være for uden, for det er mega hyggeligt. Og når jeg så tænker tilbage på mine 20'ere, så kommer jeg bare til at være smidt på læben, fordi jeg virkelig hyggede mig. Og noget, som jeg godt gad at fortælle om, det er faktisk bare lige en lille storytime. Og igen, den her video har ingen rød tråd, men det er en lille storytime fra en fødselsdagsfest, jeg engang var til. Det hænger ikke sammen med det, jeg lige har snakket om. Det er noget helt nyt, jeg snakker om nu. Så little storytime. Så det her, det var tilbage i 2019. Jeg gik i 1. G her, og jeg skulle til en af mine veninders fødselsdag. Hende her veninde, hun havde gået på efterskole året inden, så hun havde også inviteret en masse af sine efterskoleveninder. Nå, men jeg kommer så til den her fødselsdag, og det er sådan noget sit down middag til at starte med, og så bliver det sådan en fest. Og det er kun os piger, også fra gymnasiet og fra den her efterskole, som er inviteret til den her middag. Så jeg kommer så, og jeg går ligesom ind i spisestuen, hvor at jeg så
først ser en kigge på mig meget sådan, og så siger hun til sin veninde et eller andet, visker et eller andet. Og for mig lød det bare som om, at hun sagde, der er hun, eller nu kommer hun. Jamen, det synes jeg var lidt underligt, men jeg går så ned, og jeg kan godt mærke, sådan, at der er ingen, der sådan kigger eller siger sådan hej eller noget. Altså sådan slet ikke. Det er lidt akavet stemning på en eller anden mærkelig måde. Det skal lige siges, det var kun pigerne fra efterskolen, der var kommet. Jeg var den første fra sådan gymnasiet, så der var ikke rigtig nogen af de fælles veninder fra gym, vi havde, som var kommet endnu. Så jeg var kommet lidt sådan alene. Nå, men jeg ville jo så gå rundt til bordet og sige hej. Og her mødte jeg bare en flok piger, der var virkelig rude. De var virkelig ikke særlig imødekommende, og det var virkelig sådan, de sad og øste noget mad og puskede det som, eller bare sad og drak. Jeg kan ikke, nu er det også mange år siden, men de sad i hvert fald og sådan virkede fuldstændig ligeglade med, at jeg var kommet. Og så tænkte jeg lidt, nå, okay, det kan være, at de lige skal drikke lidt, eller det kan være, at der lige skal gang i dem, før at de bliver lidt mere snaksalige og måske lidt mere imødekommende. Men jeg er også bare rigtig naiv som person, så jeg tror bare, jeg ser meget det bedste i folk. Så jeg prøvede bare at være endnu mere smilende og være sådan, hej Louise, og sådan gik rundt, hej Louise. Nå, men så går den her fest i gang. Der bliver ikke rigtig snakket til mig overhovedet. Altså, jeg begynder at være sådan lidt, er det planlagt? Altså, har de planlagt det her? Der er en pige, der snakker til mig. Virkelig sød. Hun er så ikke lige en del af deres plan, for jeg finder så ud af, at der lidt har været en plan. De har været nogle haters, åbenbart. Og de har planlagt, at jeg ikke skulle tro, at jeg var noget. De skulle prøve at få det til at virke som om, at jeg var så ligegyldig, som jeg overhovedet kunne være, og de ikke anede, hvem jeg var, eller noget som helst. Og det skal lige siges, jeg er så ligeglad med, om folk de ved, hvem jeg er. Jeg får ikke fjes på over det, eller føler mig sej eller bedre af, at folk de ved, hvem jeg er. De vidste godt alle sammen, at jeg lavede YouTube, og at jeg var Louise Madsen. Men det ville de i hvert fald ikke have, at jeg skulle vide, eller overhovedet føle igen, at jeg var noget. Så jeg får lidt at vide, at de her piger, de godt kan være mean girls til tider, og det må jeg nok også sige, at de var. Jeg bliver decideret ignoreret til den her fødselsdag. Jeg var virkelig sådan i chok over, hvordan nogen kan være. Og den her gang igen, altså vi gik i 1.G. Jeg var hvad? 16-17 år på det her tidspunkt. Og alle de her piger var et år ældre end mig. Igen, også mærkeligt at være et år ældre og så opføre sig på den måde. Der kommer så en pige hen til mig. Og på det her tidspunkt, der er min gymnasieveninder kommet, og de lægger selv mærke til den mærkelige stemning, der er omkring mig, og spørger lidt ind til det. Og jeg er sådan, jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg har fået at vide, at det er en plan om, at jeg åbenbart ikke må blive hørt eller set under den her fest, og at jeg ikke må tro, at jeg er noget. Og de er sådan der, ej, hold kæft, for det latterligt og alt muligt. Og i det, vi står og snakker om, så kommer der en pige her. Det skal lige siges, at jeg står sammen med Katrina og Katrine. Så hende her pigen, hun siger hej og giver os alle tre hånden, og jeg står sådan i midten. Så først er det hej, Katrina, hendes navn, mit navn, hendes navn, Katrines navn, hendes navn. Så vender hun sig om til mig og siger, undskyld, hvad var det nu, du hed? Og Katrina og Katrina, de dør af grin. Og jeg kunne ikke engang holde det ind, for det var så opstillet fake, at man skulle have været der. Altså, jeg vil ved med, at en af de her piger har været sådan, du skal sige det her til hende. Du skal være sådan, hvad er dit navn igen? Fordi hun skal virkelig ikke tro, der er nogen, der ved, hvem hun er, eller hvad hun hedder. Det var faktisk morsomt, at jeg tænker på det. Så jeg siger bare helt køligt igen, ja, jeg hedder Louise, og giver hende hånden igen. Og hun er sådan, nå, okay. Og der bliver sådan, vi skal tæsket igennem krone, og jeg får at vide, at de laver om mig bag min ryg, når de går forbi mig. Overvej lige, vi var til vores fælles venindes fødselsdag, og så opførte de sig på den måde. Det var så mærkeligt, for jeg har aldrig nogensinde gjort dem noget som helst. En af de her piger, der ikke er en del af de der mean girls, de kommer så hen til mig, og hun forklarer mig lidt hele. Hun forklarer mig, at de går og gør sådan her bag min ryg, og at de snakker grimt om mig, og at de virkelig ikke vil have, at jeg skal tro, at nogen ved, hvem jeg er, eller noget som helst. Og det der med, at der var en henne og spørge, undskyld, hvad var det nu, du hed? Det var 100% planlagt, og de alle sammen ved big time, hvem jeg er. Og hvis det var den dag i dag, ydermame, om jeg havde konfronteret dem alle, for sådan skal man ikke behandle nogen til en fest. Det var jo decideret mobning. Var det ikke? Men dengang, igen, jeg gik i 1.G, jeg var 16-17 år, de her piger var et år ældre end mig, og ved du hvad, jeg tror også bare, jeg synes, det var lidt latterligt. Jeg var sådan lidt, I er nogle piger, som åbenbart har det så nederen med jer selv, at I skal gøre det her mod en anden uskyldig person, der ikke har gjort jer noget som helst, udover vidderligt bare at lave YouTube-videoer i hendes fritid. Jeg føler, at den her video, det bliver så lol. Hvad skal jeg nu snakke om? Jeg så på TikTok en psykolog, der havde lavet en video om ting, der irriterede hende ved influencers. Og sådan, fair nok, jeg forstår godt, hvor du kommer fra. Eller sådan, jeg kan godt forstå, hvad du mener, når du siger det på den her måde. Men det, jeg er blevet lidt træt af efterhånden, det er, at jeg konstant skal forsvare mit eget erhverv. Folk får influencers til at lyde som sådan en ond ting. Eller sådan som curlingebørn, der bare får i hovedet og røv, og bare er med til at gøre andre usikre, og gøre sig andre for dårlig selvværd og selvtillid. På den her TikTok, der kommenterede jeg faktisk også noget,
fordi i forhold til selvværd og selvtillid, så har jeg snakket om det før i en anden video. Jeg har det sådan, at man skal have det helt rette mindset. Hvis du sidder, og dit mindset er, at sådan du føler indeni, er alle andre omkring dig skyld. Det kan du ikke. Hvis nu, at de sociale medier eller enkelte influencer et eller andet går der så meget på, så er du altså nødt til at gå ind i dig selv, arbejde med dig selv og være sådan, hvorfor er det, jeg bliver så usikker og får det så dårligt over, at en anden ser godt ud. Fordi at det er altså ikke vedkommende, der ser godt ud skyld. Hvis nu jeg for eksempel ser en pige på Instagram, der bare ser så fit for fight ud, og jeg ved også godt, at det er fordi, at hun spiser sundt og varieret og træner og løber måske endda, eller whatever. Jeg ser det som en motivation. Jeg ser det ikke som, de sociale medier er også så irriterende, fordi jeg sidder herhjemme og får det dårligt af at kigge på det her indhold. Jeg ser vitterligt sådan noget som motivation og inspiration, så jeg føler også bare, at det handler sindssygt meget om mindset og hvordan man vil se på tingene. Jeg tror også, at jeg generelt er meget en positiv person, sådan i hvert fald positivt tænkende person, og det her, det skal jo selvfølgelig heller ikke komme ud forkert, eller sådan, at jeg får det til at lyde sådan mærkeligt, fordi jeg ved jo også godt, at der er den her form for perfekthedskultur på de sociale medier. Men det er jo også sådan, at hvis man nu tager 30 billeder af noget, så er det da også de bedste billeder, man vælger at poste. Og det er det da for alle. Altså det kan du også spørge dig selv om. Hvis du tager 50 selfies, eller 3, så vælger man da det bedste ud af dem. Det handler om, at man skal lære ikke at sammenligne sig selv med andre. Jeg har aldrig fået det dårligt af at se folk have succes og have en flot aesthetic i deres liv på Instagram. Men det er også fordi, at jeg tænker rationelt. Jeg ved godt, at folks liv ikke er mega perfekt. Men så er det også det, at det kommer ind på sådan, jamen der er også noget, der er privat. Man vil måske ikke dele et kæmpe skænderi, man lige har haft med sin kæreste. Eller et eller andet, hvor man ikke lige følte, at det vedkom andre. Men jeg kommenterede så på den her TikTok, fordi at jeg kan lige finde det frem. Jeg svarede, at jeg tror mere, man skal arbejde med ens eget mindset og sine klienters selvværd, i stedet for at skyde skylden på sociale medier. Og der er der så en, der svarer mig nede i kommentaren og skriver, ej Louise, du plejer ellers at være en af mine yndlings-youtuber, men her træder du sgu forkert. Sociale medier giver et kæmpe indblik på det perfekte liv/verden, som I er med til at skabe med jeres picture perfect. Perfect, som netop giver folk den lave selvtillid og selvværd, fordi de ikke ser ud som dig eller andre med det perfekte liv. Og ikke for noget, men det her, det pisser mig faktisk lidt af. Fordi jeg vælger så at svare hende her, hvor jeg så skriver, så følger du vist ikke ordentligt med hos mig, for jeg viser lige så meget uperfekt, som jeg viser perfekt. Og igen, så det her med, hvis hun får det så dårligt at kigge på sådan en som mig, så føler jeg vitterligt, at man skal arbejde med sig selv. Jeg føler næsten, og det nu skal jeg lige passe på, for folk, der vil misforstå det her, kommer også til at misforstå det her. Men jeg føler, at sidde og sige, at man får dårlig selvværd og selvtillid af at se folk gøre det godt på de sociale medier, det er ligesom at være pisse misundelig inderst inden. Fordi det er altid blevet sådan set ned på det der med, at misundelse er en grim ting. Men jeg føler, at hvis man pakker det ind i, at det er influencer og de sociale mediers skyld, at jeg har dårlig selvværd. Jeg føler bare, at det er sådan lidt en form for at sige, at jeg er pisse misundelig på det, du opnår. Den måde, du ser ud. Hvordan dit liv er. Hvordan du lægger din makeup. Og jeg føler bare igen, det er ikke alle andres skyld, at du har det dårligt. Sådan, du er nødt til at arbejde, og nu siger det du, som om det er alle jer, der sidder og kigger med. Det er virkelig ikke til jer. Det var bare sådan, nu sidder jeg bare og tænker højt. Jeg skulle måske mere sige mand, fordi det er jo ikke en angreb til dig, der sidder og kigger med. Men kan I følge mig? Og der er nok nogen, der tænker, du får det lyd til at lyde virkelig fedt. Du har da aldrig oplevet modstand. Men jo, det har jeg, og jeg har virkelig også følt, at jeg har været ked af det. Jeg har virkelig haft en depression. Altså, men igen, bottom line, jeg tror, det hele handler om ens mindset. Og den her person, der skrev, at jeg er med til at vise den her picture perfect, og at folk får dårlig selvtillid og selvværd af for eksempel sådan ting, jeg lægger op. Der har jeg det sådan der, jeg har grædt på YouTube. Jeg har råbt på YouTube. Jeg har været helt nede i kulkælderen på video. Jeg viser mit morgen-trollemål ansigt, når jeg vågner og trykker optag på mit lille vlogging-kamera. Jeg viser eddermame ikke alt det perfekte, og jeg tror måske netop det er derfor, man har fået succes med det. Det er da fordi, at man ikke bare sidder og nu siger en tør kiks, der bare er sådan totalt perfekt og snorer lige, fordi... Og der er også det der med, at hun siger, at jeg plejer at være en af hendes yndlings-youtuber, men jeg har det sådan der, det kan du da ikke sidde og sige, når du sidder og anklager mig for de der ting, fordi det er jo virkelig ikke sandt. Jeg føler da netop, at influencer, de også hjælper sindssygt mange personer. Men
er da lidt sådan en virtuel veninde, når man sidder og hygger. Ligesom nu. Det er jo egentlig bare underholdning og inspiration, man laver. Så jeg synes, det er virkelig ærgerligt, at der bliver sat så meget ned på det her erhverv. Også fordi, at influencer er ikke én bestemt type. Hvis en eller anden advokat fucker op, etisk eller moralsk, så er det jo heller ikke alle advokaters skyld. Advokater. Advokater. Så er det jo ikke alle advokater. Bare fordi man er i samme erhverv. Der er jo simpelthen så mange forskellige influencers, lige så meget som der er forskellige mennesker og personligheder. Og selvfølgelig er der nogen, der vælger at lave lidt dummere valg, og måske lave og sige nogle ting på de sociale medier, der ikke er så godt for folk. Men der er jo også alle os andre, hvor at vi lever egentlig bare for at lave underholdning og give inspiration og lidt glæde i hverdagen. Og det er derfor, jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man skal ses ned på, egentlig bare fordi der er nogen, der måske sidder derude og desværre er lidt usikre. Nu har jeg også plapret i rigtig, rigtig lang tid om alt mellem himmel og jord, føler jeg lige nogle ting, jeg havde lidt på hjerte og så videre. Og nej, jeg håber ikke, der er nogen, der sådan misforstår mig i den her video, for jeg har virkelig ikke ment noget ondt. Igen, det er også bare tankemøller og ting, der kommer fra min hjerne. Den her te er også blevet kold nu. Jeg har købt dumplings i Netto, som jeg skal ud og lave til frokost. Det glæder jeg mig faktisk til. Nu kommer my boyfriend. Hej, Mus! Jeg er lige i gang med at sige farvel. Jeg betalte. At du lavede aprilsnappe. Så ja, tusind tak fordi, at I har set med i den her video. Jeg fik plopret lidt, men jeg håber måske, at I fik ryddet op på jeres værelse eller lavet et eller andet, eller måske bare siddet og hygget med en kop te. Hvis det er noget, I godt kunne tænke jer at se lidt mere af på kanalen, så husk at like den her video. Hvis det er, kan du også godt gå ned i kommentarfeltet og skrive måske nogle andre emner, som jeg kunne tage op eller snakke om eller et eller andet. Det er også okay, hvis nogle af jer ikke er helt enige med mig. Vi kan jo ikke alle sammen være enige. Men jeg håber, I fik hygget jer lidt og måske bare, yeah, I don't know. Så har jeg egentlig ikke andet at sige, end at husk at abonnere på min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!